Når en elev begynder hos os, så har vi en personalehåndbog, som bliver gennemgået med eleven. Og der er der belyst lige præcis det her emne om, hvordan mobil skal bruges og ikke bruges. Nej, jeg synes ikke, vi har brug for en mobilpolitik. Da jeg kom på UV første dag, der lagde jeg min telefon ned i tasken og satte den på lydløs bare for at være på den sikre side, fordi så kunne det imens ikke gå galt. Til vores elever, der er der en forventning om, at man, når man kommer ind og møder ind på sin arbejdsplads her, jamen så er man selv med til at få en forståelse og en fornemmelse af, hvornår det er ok, at jeg bruger min private mobil. Her på UV, der bruger jeg min mobiltelefon i arbejdstiden. Her hos os, der har vi egentlig sådan meget få regler omkring det med brugen af mobil. Men der kan godt være dage, hvor man har en veninde, der har brug for et svar på en sms, eller at man svarer en telefon, og så er det selvfølgelig helt ok. Men vi forventer også, at eleven har en forståelse for, at når man er på arbejde, så er det arbejdsopgaverne, der skal løses, og det er det, der er i fokus. Jeg kan bare have min telefon liggende på bordet, og jeg kan jo kigge ned på og se, om det er noget vigtigt eller ej. Er det noget, jeg skal svare på lige nu og her, eller er det noget, der godt kan vente til, at jeg lige har 5 minutter? Jamen, forventningen er, at den bliver brugt med fornuft. Jeg fandt ud af hen ad vejen, at det var okay at tage sin mobiltelefon, hvis den ringede, og svare på en besked eller to. Det er ikke sådan, vi sætter os ned og fortæller, hvad er reglerne her, for det har vi ikke. Vi har meget få regler. Så det er en forventning om, at det er eleven, der tager initiativ og finder ud af, hvis man er i tvivl, så må man spørge. Hende, der var elev før jeg kom, hun er stadigvæk ansat her, så jeg snakkede også meget med hende med hensyn til mobiltelefon, hvad der var okay og hvad der ikke var okay. Det er klart, hvis der er en elev, der passer receptionen, og der kommer en sårbar ung til vejledning, så dur det simpelthen ikke, at man har fat på sin private mobiltelefon og er midt i en venindesluder. Der er en private mobil pakket væk, og der er fokus på arbejdet, fokus på den unge, der kommer ind, som skal til vejledning. Alle mine veninder og familie, de ved jo godt, at vi, når jeg er på arbejde, så er jeg på arbejde. Og hvis de ringer, og jeg tager den, og jeg bare ligger den ned eller ligger på, så er de godt klar over, at det er fordi, at der er kommet en ind ad døren, eller at arbejdstelefonen ringer, så jeg bliver nødt til at tage den. Vi har ikke brug for en mobilpolitik, fordi jeg synes, vi klarer det et langt stykke hen ad vejen med at have en god dialog omkring den her brug af private mobiler. Her er din arbejdsmobil, Mathias, og minus Facebook, minus Twitter, minus nogle damer, ikke? Ja. Den får du da. Ja, det er jo. Jamen, vores politik i virksomheden er helt klart, at brug af egne mobiler er ikke tilladt, og alle er udstyret med en mobil herfra, så egne mobiler bliver lagt, når man kommer på arbejde og tager, når man går hjem. Da jeg startede herude, der var jeg jo godt klar over, at man kom for at arbejde, og man kom ikke for at sidde og tjekke Facebook for chefens penge. Så jeg var allerede indstillet på det. Havde måske en lille forventning om, at jeg kunne tjekke Facebook i ny og næ, men jeg fik at vide, at det hørte sig til i frokostpause eller når jeg er fri. Og det har jeg taget til mig. Det synes jeg også fungerer rigtig godt, fordi jeg får mulighed for at fokusere på mit arbejde. Jeg mister ikke koncentrationen, hvis jeg lige får tjekket Facebook eller noget i den stil. Mobiler er noget, man bruger på job erhvervsmæssigt og ikke sin egen private Facebook, Twitter. Når jeg er med ind om morgenen, så tager jeg min private mobiltelefon. Den ligger i min jakkelomme på lydløs. Den skal jeg ikke bruge, når jeg er på arbejde. Der er jeg her for at arbejde. De unge mennesker i dag jo er online hele tiden. Derfor var vi nødt til at lave regelsæt, både med en personalhåndbog, men også en intro på, hvordan vi bruger mobilerne her i virksomheden. Mine venner, de er godt klar over, at når jeg er på arbejde, så er det for at arbejde. Og de ved også godt, at hvis de skal have fat i mig, så må de bare smide en besked, fordi jeg skal nok vende tilbage til, når jeg lige får mulighed for det. Men det bliver ikke, mens jeg er på arbejde. Det var vigtigst for os at kommunikere ud til elever, mekanikere, lærlinge og andet, at i deres jobfunktion, at de havde det fulde fokus og tilstedeværelse på den opgave, som de nu lavede. Og det drejer sig dels om på værkstedet, hvor vi kan have nogle fejl på de tekniske ting, de går og gør, og i salgsafdelingen på nærværelse over for den kunde, som nu henvender sig til. Når jeg er på arbejde, så er jeg her for at sælge. Og hvis jeg sidder med mit hoved ned i min telefon, så kan jeg jo ikke se, om der kommer kunder ind eller ej. Jeg kan ikke læse deres signaler. Så kan jeg jo ikke sælge.